Det her, det er Nosferatu på DVD. Og det er jo så en af flere ekspressionistiske film, man kan finde i arkivet. Det sidder jeg for øjeblikket. Det er også et af de ting, jeg sådan helt aktuelt er i gang med, at er ved at skrive noget om. De gængse tolkning af de ekspressionistiske film har været politisk farvede. Det handler om det, at Tyskland i 20'erne, nazismen er på vej osv. osv. Filmene handler om tyranner, om undertrykkelse. De er ikke desto mindre en meget stor inspirationskilde for 30'ernes gotiske Hollywood-gysere. Og faktisk er der en masse af de der tyske filmfolk, der kommer til Hollywood i 30'erne. Men så snart vi kommer over i det, så er der altså nu et andet hold af fortolkere, der sætter ind. Og de er meget freudiansk farvede. Så hvor det herovre handler om noget med nazisme og tyranner, så lige pludselig så hedder det, hvor der er hugtænder, og der falder symboler. Men hvis man ser på det som et samlet stykke historie, at her har vi nogle tendenser i udtrykket med noget karikeret og med alle de der lysskyggevirkninger og skæve vinkler og alt det der, som så gennemgår den her udvikling og altså også skifter land. Og man ser det som et samlet forløb, og man frem for at se hverken politisk eller i den der sådan meget seksuelt fikserede udgave af det psykologiske på det, man sætter en mere eksistentiel vinkel på. Det er det, jeg sidder og prøver at gøre i det, jeg ved at skrive om det forløb. Og det er jo så også et historisk forløb, som jo følges ad med nogle meget vigtige kapitler, også i pladeindustriens historie, især i den tidlige jazz, men faktisk også i den tidlige countrymusik. Der kan jeg også lige vise sådan en som den her, en glimrende bog om countrymusik. Det er ellers ikke lige det, jeg har så meget af litteratur om. Der findes faktisk ikke så meget om det. Altså ikke i forhold til, hvad der findes af jazzhistorier og så videre. Men det er jo en vigtig periode for begge genrer.